Yes. Velkommen tilbage. Klokken er kun lidt i 10 nu. Så det er lidt for tidligt til alle mulige mærkelige fantasiprojekter. Men jeg vil lige lave en ekstra video til det der. Min trolleybox, living in a box. Living in a trolleybox. Jeg fandt nogle mål på det der flyselskab, der hedder Fly Dubai. Altså, hvor stor er en kuffert, må man have med på en fly? Fordi der er jo nogle kuffert, der er helt op til 86. De der Samsonite kuffert er helt op til 86 cm i højden. Og brede og sådan noget. Men der er noget, det fandt noget mål på Fly Dubai. Altså, største mål på en kuffert, det er altså højde gang height. Det står så på en height, wide, deep. Det er så højde gang, bredde gang dybde. Det er så maks 165 cm i omkreds. Og hvis man lægger det der sammen, det er for eksempel 75 cm i højden og en halv meter i længden. Og så 40 cm bredden, det er 165, så det er nok det er sådan maks mål. Men så skal man så ikke være lige, man kan gå under lige på maks. Så det der skal lige streges ud, det passer sig ikke. Skal lige strege det ud, så det er faktisk så, hvis man lige skal være en centimeter under, så kan man sige 74 og 49. Men jeg tror også, det er meget med bredden. Altså 74 og 49 og 39. Sådan nogle mål, så kunne man så lave en ekstra papir. Fordi det er så en centimeter, skal også lige, det er meget godt lige lægge det også derfor, de ligger en centimeter, for eksempel de her Samsonite kuffert på 79 cm. De der er måske flyselskaber, som har en grænse på maks 80 cm i målene. Det kan både være højt og bredt, og noget, de er jo ligeglade, hvor højt og bredt det er. Det er noget med hvilken side og længst og sådan noget. Samlet mål. Så. Men det tror jeg, vil gå videre med. Jeg tror, det er nemmest at bygge det i en anomil. Man kan også bygge det med en træramme. Det vil være, skal sidde i sådan en boks der mange timer og sådan noget, så det vil være hyggeligere, hvis det var en træramme og så sådan nogle vandfast krydsfinerplader med noget, et par millimeter korkplader på også. Men det bliver sådan lidt kompliceret bygget, fordi den skal kunne udvides på alle led, så alle sider er fire løse plader. Så det bliver altså mange plader, det bliver sådan helt puslespil. Så det bliver noget med en aluminiumsramme, man skal kunne udvide. En aluminiumsramme, som er lukket sammen, som man udvider. Og så sidder de plader på i hjørnerne, og så imellem de plader skal der være sådan noget tilstof. Der er flere forskellige typer tilstof. Få fat i noget kraftigt tilstof, som er vandtæt, som ikke fylder så meget, som man kunne lime på. Man kan lime indvendigt på siderne. Lime det indvendigt, hvordan man sådan lige skal gøre det. Man kan lave nogle kraftige limninger på en eller anden måde. Man kan også lave noget, udover det limet på. Så kan man også lave en eller anden form for beslag, som går ind, som man presser det ned også, hvis du limningen går op og sådan. Så det bliver noget bøvlet noget at lave det, for de skal kun udvides, alle pladerne skal udvide sig i alle. Men så kunne man have sådan en trolleybox, som man faktisk gerne må tage med som flybagage i et fly, jo. Så altså, det kan selvfølgelig også være en boks, men det kan også være, hvis man rejser for eksempel og sidder i en lufthavn. Så har man sådan en lille boks, privat boks, man går hen i hjørnet af lufthavn, og så sætter sig i sin boks. Og ja, udover det, så sidder man, man har sådan en lille privat rum, man kan sidde, og så et lille bord, man kan klappe ud. Og så er der noget LED-lys i boksen, lidt LED-lys. Og så fordi man kan bruge powerbank og sådan noget, man laver bare. Putter en powerbank på. Så kan man jo så, og man kan også bruge det udenfor selvfølgelig. Det skal også kunne være sådan, at man kan sidde udenfor i det. Hvis man trækker rundt på sådan en boks af hjul. Det skal også kunne være sådan, at man trækker rundt på gaden. Men det kan man selvfølgelig også være, hvis den vejer 10 kilo og sådan noget. Men der er også en grænse på,
på vægt på sådan en, jeg tror det er 20 kilo, sådan en bagage må veje, en bagage må veje 20 kilo. Så det bliver svært bare at bygge sådan en boks under 20 kilo, fordi så skal, hvis den skulle være under 15 kilo, hvis selve boksen skal veje under 15 kilo, så kan der kun være 5 kilo. Så det bliver mere sådan en, boks, bare boksen, det bliver ikke sådan en boks, man kan fylde op med, med 10 kilo bagage og sådan noget, for så skal vægten ned under 10 kilo. Så det skal være noget, der ikke vejer så meget. Men når de der kæmpe Samsonite-kuffer, de vejer nærmest ingenting. Ikke for at åbne, de vejer nærmest, nogle af, der er sådan en kæmpe kuffert, vejer nærmest under 3 kilo. Det er altså letteste kuffert, de har sådan en kæmpe kuffert på 80 cm eller sådan noget. Eller 86, der er altså allerletteste, vejer 2,8 kilo. Enorm kæmpe kuffert. Så man ikke får kigge på alt det der. Samsonite, nu har jeg så lige, nu har jeg jo må lige, nu har jeg det åbent her. Jeg kan ikke bygge kufferter ligesom Samsonite, fordi jeg ikke har ikke sådan en fabrik. Og bagage, kufferter. Og så ekstra store kufferter. De har sådan nogle på 86, de vejer nærmest ingenting. Nej, det er den, der hedder C-Lite. De har en, der er endnu. Jamen, så er det den dyreste. Sorterer efter vægt. Laveste vægt. De har sådan en på 2,8 kilo. Det er den her Light Shock. Den der, den er simpelthen ekstrem. Altså en kæmpe kuffert. 81. Den vejer så kun 2,8 kilo. Den her, den var 81 målene på den der, den var 2,8 kilo. Den kan du simpelthen løfte op i en strakt arm. Så den, ja, den er 81 gange 55 gange 33. Men den er faktisk for stor, den er for stor, hvis du skulle have med på sådan et flyselskab Fly Dubai. Så der er den der regel med 165 cm, hvad på Fly Dubai har. Så jeg har ikke undersøgt alle de andre, men det er sådan nogenlunde. Så den der kan du ikke. Du kan ikke have den der med. For eksempel den er, ser du så 81 plus 55 plus 33. Det er 169, så den er faktisk lige nummer for stor. Altså, du kan ikke, sådan den her kuffert kan du ikke få med Fly Dubai. Fordi den er altså for store kufferter, så skal du så sige store kufferter. Det ligger omkring 75 cm, så kan du så sortere efter størrelse. Ja, det er store kufferter imellem imellem 70 og 79. Og nu er der alt muligt. Jeg skal tidligere så må op på pris. Nå, lidt, nu er det blevet sådan nogle bløde kufferter. Nu sorterer jeg efter pris. Højeste pris, det er de der hardshells kufferter, der er dyreste. Og sådan en aluboks. Nå, så lad os tage den der Light Shock. Den vejer så kun 2,5 kilo, sådan en. Den vejer ligesom nærmest en cola. Så den der er 75 cm høj, den vejer kun 2,5 kilo, vejer nærmest ingenting. Ekstremt let, 2,5 kilo. Men det har noget at gøre med, at du har max 20 kilo vægt på bagagen, så det har noget at gøre med at lave vægten på kufferten, men mere kan du have i den jo. Så den har... Den har 75 plus, nej ikke gange, 75 plus 51,5 plus 31. Ja, det er sur. Den der kan du have med på Fly Dubai her. Så det er på den måde, det fungerer med lige lukket noget ned. Nu er der noget, der popper op her. Så den er så...
den er 57. Så den er 77 cm høj. Det var altså kun 3,5 kg. Det var næsten ingenting, men jeg kan altså ikke bygge en kuffer. Jeg kan ikke bygge sådan en boks, der vejer under 5 kg, ikke på, med mine materialer og sådan noget. Så den er 77, 77 plus 50 i bredden. Nej, længden plus 31 lige. Det er så 158, så den kan du godt lige have med i Fly Dubai. Der er faktisk 7 cm mere at give af. Så, men der er aldrig en god idé at være lige helt præcis, fordi der er noget, hvis de måler det rigtigt, så bare den ikke bliver afvist. Så det er en god idé. Så spørgsmål, hvilken lade er længden. Nej, så kunne det jo så være bredden, man skal tage her. Og det er det, jeg lige prøver at regne ud med. 165 skal lige være 163, eller skal lige være lidt under. Og det mål det. Det var så 75 gange 50 gange 40. Man kan også bare gøre den og holde fast ved de der 50 gange 40. I bredden, og så bare gøre højden lidt mindre. 74, så. Så det har ikke noget at gøre med, at den ikke må være der. Den var så en halv meter. Der var en kuffert der. Der var en halv meter i længden. Og højden, længden. Der var en halv meter længden. Og så bredden. Så hellere lave den lidt lavere så. Så på den måde, når man trækker rundt på den, så ligger sådan for voldsomt. Så kunne man så bare sige 74 gange 50 gange 50. Så noget lignende der. Men de har sådan et omkredsmål, altså de har ikke noget at gøre, de har ikke sådan lige mål, at det skal være, at det skal være maks 40 cm tykkelse og sådan noget. De har det der omkredsmål, tror jeg, så må lige prøve at gå ud og skrive så size. Ja, 74. Gange 50 gange 40. Så skal jeg omregne, det er så nok det er så 164 sikkert. Man skal lige omregne, hvorfor jeg lagt den fast. Men det er aldrig godt at være lige totalt på grænsen. Så det er så 74 cm, 74 plus 50 plus 40. Det er 164. Fordi de måler jo på kanterne. Så på den måde, det er så Fly Dubai. Det er så de regler der, men så skal man så undersøge, hvad Ryanair har maks. Det er så højde, height plus wide plus D, det er deeps, lige max. 164, 165 cm og så 20 kg.
Altså, hvis man skal have sådan en trolleyboks med et fly, så skal den jo under 20 kilo og have de der max små. Suspension, så ved jeg ikke, hvordan man staver, så det er så height. Height. Så det kan udvide så 40 cm. Så bliver det så, men det er så, ja, det er jo så boksens, det er jo